Så er vi på dæmningen, og dæmningen her, der bruger jeg en del bombarder. Og så har jeg jo tænkt mig lige at fortælle lidt om, hvad jeg bruger. Og der er jo mange, der bruger fluer. Det gør de fleste. Det gør jeg ikke. Jeg bruger simpelthen små gummidyr. Og det er en af de sidste nye, jeg lige har fået ind her på stammen her. Sådan en lille chat her med sådan en lille hale. Den ser altså rigtig fræk ud, ikke? Og en lille gummireje og sådan forskelligt der. De virker sgu okay, altså. Hvis man ikke rigtig er til det der flueværk der, så er det i hvert fald en god ting. Men det jeg sådan er mest interesseret i, det fortæller lidt, hvordan jeg egentlig bærer mad, når jeg kommer herud for at fiske. Og hvordan jeg rækker det op. Og det interessante er jo, hvordan jeg rækker det op. Og der kan man jo se her, der har jeg det jo på et gul vinsel her. Og hele hemmeligheden her på den her, det er, at jeg har det hele rækket op hjemmefra. Så tager vi lige kameraet lige og tjekker op her. Jeg har det hele rækket op hjemmefra med en lille stang på og bombarder og en lille stopgummi her. Og hvis man kan se her, så er det faktisk en løkke, der er bundet her. Det er en løkke. Så det hele er bundet op på en løkke. En af grundene til, at jeg begynder at bruge bombarder, det er jo fordi, jeg har fundet ud af, at hvis man bruger sådan en stang her på sine bombarder, og man ellers har sådan en stopperle, som man trykker ned til, når man har det monteret, så undgår man faktisk kluder det meste af dagen. Det kan man ikke undgå helt kluder, men lidt kluder kan man undgå. Og så kan se, så har jeg en gul skumvinsel her, jeg har bundet op på. Og jeg har simpelthen lavet en løkke, hvor jeg har kørt min stop ud over her med 2 gummiperler på her. Det er jo for ikke, at det skal gå i stykker, den der stang der. Og så bombarderen, stopknuden og så løkken. Det vil sige, når jeg så skal række den til, så stikker jeg bare hovedlinjen igennem løkken. Og så trækker jeg bare hele mulchausen over på. Bum, så hænger det over på hovedlinjen, og så klipper jeg simpelthen bare svivlen af og binder den over på hovedlinjen. Og så kan der komme forfang på bagefter. Men det tager jo altså kun lige et øjeblik lige at række til. Man skal ikke stå der og finde alle de her små dilladallerværk frem her. Det kan man have siddende på sit lille vinsel her. Og det er jo en af de her gummivinsler, den har jeg jo bidt over i 2. Så man får 2 vinsler på én plade. Så det synes jeg fungerer rigtig, rigtig fint altså. Og så er det ellers bare at sætte den fast med nogle elastikker af en anden slags der, og så er den klar. Udover det, så fisker jeg jo slet ikke med fluer overhovedet nærmest. Jeg fisker med små gummiting. Og der er sådan lidt forskellige at vælge imellem her. Og den her chat der, lille fluorescerende chat, den har jeg taget på havørred på. Den her lille gummirej har jeg ikke rigtig fået nogen havørred på endnu. Det er også for nylig, jeg har fået den hjem, så men torsker og alt muligt andet. Hornfisk, de hamrer bare på den altså. Det er sidste skud på samme. En fræk chat her med en fræk hale. Jeg skal se, hvordan den virker i dag. Og så er der sådan den her hissig fætter der. Og en sort hvidløgsdamp her med det er alien hale her. Så det er det, jeg sådan set fisker mest med. Den her fisker jeg ikke ret meget med. Og det ryger jeg simpelthen bare på sådan en fuld længd line der, og så kører jeg bare ind med en synkende bombarder på, ikke? Og jeg kører typisk med 30 grams synkende bombarder, når jeg fisker med sådan noget her. Det kan jeg rigtig godt lide. Så det var lidt om, hvad jeg ellers går og bruger, når jeg fisker her. Det er ikke fordi, jeg fanger mere end alle de andre, men jeg synes, det virker rigtig, rigtig fint det der. Når vi lige kigger på det her sæt her, så kan du se her, så er den her
bundet op hjemmefra. Hiver lige af der, bum, så hænger den der lige så fint på en vitsel der, man lige hiver af. Og der er det hele forfanger, hele mulchauten sidder på, så er det bare at hive vitsler til ud af fisk, ikke? Og igen vigtigt, når vi fisker, det kan man jo se her. Den der lille gummiting der, ned til bombarderen, så den er låst ned mod stangen. Det er så simpelt, så undgår man kluder, det lander præcis på samme måde hver gang derude. Det er en rigtig god idé at gøre det. Så ja, det var det. Tak for, at I gad at kigge med. Og så vil vi tage ud og se, om vi kan fange nogle fisk derude. Ja. Ikke noget kæmpe. Den er der. Sidder den fine lille fisk der. Så roligt. Rolig. Så, ud dig igen. Okay. Sådan. Bam. Værsgo. Ja, den går på en fisk, den her lille gummifætter her.